Hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Turen går til Holst Grillfest. Velkommen ombord. Jeg har fået pakket. Jeg er klar. Jeg er faktisk på vej ud døren. Jeg mangler bare lige at få mine nøgler, min mobil og mine penge og min ly og mit alt muligt. Alt det der pjat, der nu skal være i lommeren, det er faktisk det, jeg mangler. Så det vil jeg putte. Og den der anden skal også med. Og den. Så jeg venter lidt anker. Jeg kan hilse fra Kevin P. og sige, at han glæder sig til weekend. For der skal vi nemlig ses. Kevin P. kommer også ned til. Og Christian Drostrup kommer ned til. Og Rune, a.k.a. Ginger H., kommer også ned til Holst Skridfest. Så det er optur. Det er fedt. Velkommen på turen. Velkommen til senere. Se senere. Alt det pjat, vi ender. Skubber hen min datter op i ålderen. Så er jeg landet i Aarhus, og det vil sige, at jeg har samlet den der over op. Hvad fanden er det? Hvor foran er det? Det ved jeg da ikke. Hvad synes du? Er det en måge, eller hvad? Det er en lille uhyggelig mand. En lille uhyggelig mand. Det er en måge. Ved verdens ansigt, så. Nej. Hvorfor skulle den det? Det er lille på den store. Nå, pointen er, at jeg har hentet min datter, og nu kører vi helt ned til færgen. Vi har lige været hen og få noget at spise på den fantastiske gyldne måge. Altid godt sted at tage hen, hvis man skal have noget at spise, og ikke lige kan finde på noget til børnene. Så jeg vil bare sige, vi ses og bor på bordet. Ja. Jeg er på vej over til Holst, jeg har bajer med. Det er ikke slots, men sort, der bliver hammer ned. Billig bajer, det er over grænsen. Jeg det er mit barn. Jeg elsker det er mit barn. Stemning, som det er min buff. Jeg har langt vej, det er mit barn. Fra Tønder til Lolland. Det er det værd galt, hvor bliver det sjovt, mand. Nu har shit vi jævn tider, hvor vi skulle holde afstand. Til vennerne, jeg hører de klarer sig. Ingen bekymringer om, at jeg kører den lange vej. For jeg er klar på hygge, og ølene har jeg. Lad os håbe, der ikke er en sønderjyd på afvej. Det er fest hos Holst. Ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Ja, hør de mig, for jeg sagde nemlig. Det er fest hos Holst. Ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Så er vi landet hos forældrene, og så skal vi lige have hunden bikset sammen. Ja, du må gerne tage Kirsten. Du må gerne tage dine ting. Jeg bestemmer mig fuldstændig selv. Så jeg putter lige jer i lommen, og så ses vi lidt senere, når jeg ligesom har fundet ro derinde. Og Kirsten har fundet ro, og hunden har lidt sagt hej til hinanden. Det kan vi lige se. Kan I holde op, I to høns? Det var fordi, du plejer at ligge op på loftet. Ja, jeg regner med, at jeg tager rapoen. Jamen, hvor skal hun så sove henne? Det ved jeg ikke. Skal hun ikke sove ind hos jer? Er ikke det, børnebørn normalt gør? Jo. Nå. Ellers skal du tage, hvad hedder det, hemsen. Det gider du ikke. Det kan jeg godt. Jeg er jo ikke mere problemfyldt, end jeg plejer at være. Nej. Det er jo godt, piger. Hvor er I dygtige. Så er det med at knurre hinanden og være søge og bo for, ikke også? De er jo blevet lidt større siden sidst, vi var her. Og Ronja, hun bjeffer åbenbart, og Kirsten, hun knurrer lidt af Ronja, og ja, jeg ved ikke lige, hvad det går ud på. Ronja, hun smiger sig, og Kirsten, hun står og knurrer, og så rejser hun sig op, og så bjeffer hun ikke Kirsten, men Ronja. Ja, hvad er hundepjat, dog? Vi er landet over. Og Kirsten, hun fik lige at kigge lygtepæle midtvejs. Så det er godt, så det skal hun heller ikke gøre lige nu. Det er så fint. Ja, så sniffer vi lige hinanden små stærk, ja. Ja, det er så fint. Ja, så sniffer vi lige mås, dog. Hej med dig, Gizmo. Hej, Gizmo. Det er den gamle. Den er gammel, ham der. Den er gammel, ham der. Han er gammel, ham der. Kirsten, nu skal vi passe på, at du ikke skvatter ned, ikke også? Der er en kant der, frøken. De tjekker lige hinanden nu, dog. Ja, lige præcis. Ja, hvor den henne, den der tistrol? Den er inde under blæen. Han er lidt utæt, ham den gamle der. Men han har også været 16-17. Ja, 16. Han bliver 17 i uge. Han bliver 17 til december. Den 24. december, hvis han når det. Raffen, han er lidt i tvivl, lyder det som om. Det er altså også en gammel dreng, den der. Hej med dig, Gizmo. Hej med dig, Gizmo. Hej med dig. Og han er en dårlig ånd. Han kysser ikke mange piger, det gør han ikke.